YouTube! Det er blevet en rigtig lang episode. Honey's got Ellis. Pouring it in. Boom about Jeg here. er nødt til at hjælpe dem. Nej, det går op. Jeg gider ikke op. Hvor det kommer ned. Look out! Heads up! Reloaded! Så den ikke, det kan ikke... Så lukker den. Så, den kan ikke åbne. Så. I'm gonna miss Alice. Yes! Vi kørte over en Honda. Lol, så er du Zoe. Ja. Passe. Nå, det er det. Bitches. Like. Er vi færdige nu? Ja. Det var lidt left butt. Prøv lige 2 sekunder. Hold 2 sekunder, Magnus. Fuck nu af, Jonas. Men det var lidt for det 2. Og Jeg vi får er lige lige mikrofonen fra, jeg skal lige snakke på den. Okay, vi er lige blevet færdige her. Så ses YouTube. Ses. Peace.